til Gammel Smøfs årlige aprilsnarbekendtgørelse. Jubi! Urk! April Smøfs dag. Årets mest modbydelige dag. Hver en smølf vil drille mig. Men i år er der ingen, der tager smølfen på den her smølf, nej. Som jeg så kløgtigt forudså, er det allerede i gang. Det siger sig selv, at skæmte smølf står først i køen på gør dydig smølf til grin dag. Hvad skal smølfe op med hønsene for nar dydig smølf? Jeg gennemskuer alle smølfestreger. April Smølf! April Smølf! Det var sandelig et yderst morsomt spøjs, skæmte smølf. Kom, dydig smølf! Gammel smølf holder snart sin årlige april smølf-tale. Det bliver vist en lang dag i dag. Ja, mine smølfer. Så er det den 1. april. Den eneste dag om året, hvor det er i orden, at hver en smølf smølfer alle de andre smølfer ved næsen. Se der, bager, et uhyre! April smølf! Ja, som alderen ved at ved, er den 1. april dagen, hvor vi kan minde hinanden om ikke at tage tilværelsen for alvorligt. Vi husker hinanden på, at det er vigtigt at kunne grine af os selv. Ja, ja. Det kan Gammel Smølf sagtens sige. Han aner jo ikke, hvad jeg udsættes for på hver 1. april. Altså kun smølfede løjer, og frem for alt, tag det med et smil. Tag det med et smil. Ha! Men det behøver man heldigvis ikke, hvis bare man undgår at blive overlistet. Hov, dydig smølf. Du har vel ikke tænkt at lave april smølf sjov med mig, har du? Selvfølgelig ikke. Det er der alt for voksen og moden til. Også jeg. Jeg havde tænkt mig at foretage mig noget fornuftigt at plukke vilde smølfebær. Men jeg kan simpelthen ikke få låget af min samlespand. Lad mig, smølfine. Det binder faktisk. April smølf. Jeg kunne ikke dybe mig for at tage fusen på en eller anden, inden jeg gik ind i skoven. Det var særlig sjovt, smølfine. April Smølfs sjov, sikkert et barnligt koncept. Nogle gange tvivler jeg altså på Gammel Smølfs dømmekraft. Hej, dydig smølf, hvad er der galt? Det er den 1. april. Ja, det er jo det, der er galt. Alle smølfer bruger hele dagen på at drille lige præcis mig. Som Gammel Smølf siger, du må tage det med et smil. Værsgo, lad mig en smølfebærspattekage. Høj, tak. Ja. Aprilsmølf, aprilsmølf. Jeg skulle have vidst, at man ikke kan stole på dig. Hvad er der galt, du smølf? Kan du ikke grine af dig selv? Det kan alle andre smølfer. Det lykkedes, Assel. Det lykkedes. Jeg har endelig fundet ud af, hvordan jeg får fanget alle de ynkelige, ulidelige pestilenser. Det virker, Assel. Det virker. Det her kan de små blå bærplukker umuligt modstå. Jeg venter tålmodigt, indtil de prøver at plukke bærene. Og så slår jeg til. En kratlusker kunne man vel kalde mig. Det er vist den største vilde smølfebærsbusk, jeg nogensinde har set. Hold nu op, I fjollehoveder. I tror vel ikke, at jeg falder for de gamle smølfebærsbusk-trik, gør I? Barnligheden boldrer sig rigtig den 1. april. Jeg tror, at jeg vil tilbringe resten af dagen her i skoven, så jeg ikke bliver udsat for flere smølfede narestreger. Hejsa, knæven smølf. Jeg hader hejsa. Jeg hader farvel mere. Men jeg hader altså hejsa. Du skulle tage at være glad for, at alle ikke driller dig. Jeg er særdeles træt af det her, Hurlum Hej. Jeg hader den 1. april. Samme her. Endelig en, der forstår mig. Synes du ikke, vi skulle foretage os noget fornuftigt, knæven smølf? Ligesom smølfine, hun tog afsted for at plukke smølfebær. Du kan da godt lide smølfebær, ikke også? Jeg hader.
når jeg ikke har nogen. Ah, jeg tror, det er den mest smølfede smølfebærsbusk, jeg har set i hele mit liv. Skulle vi ikke udskyde den yderst spændende diskussion og tage en spisepause? Lækker, tak. Fanget! Nu kan I slutte jer til jeres elskede smølfine hjemme på mit slot. Gargamel! Hjælp! Hjælp! Jeg hedder Rupul. Hjælp! Hej, malersmølf. Hvad laver du? Skræller kartofler, din imbecil. Jeg maler et mesterværke. Mesterværke? Se nu. Nu maler jeg forkert, klumpesmølf. Åh, undskyld. Sakre blågrøn, nu gjorde jeg det igen. Begik du et mesterværk? Nej, mon ami. Endnu et fejlstrøg. Cordon bleu, der er noget, der ikke stemmer. Jeg ved nu ikke, det ser da ret smølfet ud. Nej, nej. Busken, den er levende. Skal jeg ikke akkompagnere med lidt musik, bagsmølf? Nej, kan du ikke lade være? Jeg får aldrig lov at spille. Jeg kunne da godt tænke mig at høre et par trutmusik, smølf. Med fornøjelse. Nej, nej, min dej. Min intuition siger mig, at der er noget smølfet på færre. Aprilsmølf! Aprilsmølf! Det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har. Det var sørme sjovt, mine morsomme små smølfer. Det er heldigt for jer, at det er den 1. april. Undskyld, gamle smølf! Jeg skal bruge et par stykker, der kan hjælpe mig med at lede efter nogle smølfer, der vist er blevet væk. Smølfer? Blevet væk? Åh, de driver sikkert bare lidt aprilsmølfskæg med os, gamle smølf. Det er altid bedst at være på den sikre side. Kom, mine små smølfer. Stakkels mig. Jeg slipper aldrig væk herfra. Men det værste er, at Gargamel nøjer smølferne med sin forklædning, indtil der er en eller anden smølf, som advarer dem. Åh, hvilken herlig dag. Jeg har snart jer alle i min hule hånd. Her foregår noget mystisk. Der er en smølfebærbusk på Malersmølfs billede, men jeg kan ikke få øje på nogen busk her. Tror du, Malersmølf har forestillet sig den? Nej, den har vist sit udspring i Gargamels fantasi. Gargamel! Gamle smølf, se her! Smølfine smølfebærspand! Så er der ingen tvivl. Bagesmølf, du og musiksmølf tager hen og holder øje med Gargamel. Så henter jeg langben og leder fra luften. Der er ingen tid at spille. Se, der er en smølfebærbusk. Lad os gemme os i den. Delikat. Mange tak. Hvad? De er ikke til at få øje på. Vi flyver over til Gargamels hus. Fryd og ren og skær, Garman. Hele mit liv har jeg eksperimenteret med at fange noget, jeg kan lide. Og at spise alle de smølfer, jeg vil, og høre deres gingre skrig. Nu ved jeg, at det lykkes mig, hvis bare man er stædig. Så får man succes til sidst, og er ikke mere et kvæg. Vi er finige, mine blå venner. Gargamel har vundet. Det kunne være værre. Han kunne begynde at synge. Jeg er ond. Styk og slet. Nu er der endelig smølfer på mit middagsbord. Jubi, for jeg er ond. Styk og slet. Jeg tager prisen for ondskab på denne jord. Det var, hvad jeg frygtede. Han har også fanget bagesmølf og musiksmølf. Hvad gør vi nu, gamle smølf? Først flyver vi tættere på. Langben. Jeg er ond. Styk det er utroligt, at Gargamel er blevet smølfebærbusk. Nej, at man kan synge så skrækligt. Heldigvis har jeg en plan. Langben. Skorsten. Jeg tager prisen for ondskab på denne jord. Så, vent til det bliver spisetid. Du mister appetitten. Skæmte smølf. Vi laver en lille aprilsmølfsbøj med gamle Gargamel. Den er jeg med på. Nu skal jeg bare komme i tanke om det rigtige fuglefløjt. Nå ja,
Nu kommer de! Nå, så er forestillingen forbi, små lækker bisner. Hvem vil være hovedret, og hvem vil være dessert? Hvad søren? Smølfebærsfugle! De elsker næsten smølfebær lige så højt som jeg. Åh, nej! Krav! Yay! Hvordan må det gå med Gargamel? Lad os se en gang. Min kikkert skæmte smølf. Vær så god, gammel smølf! Gargamel har det helt fint. Ja, det var vel nok en 1. april. Det må du nok sige. Jeg er i hvert tilfælde glad for, at den er forbi. Ja, nu skal vi ikke bekymre os om aprilsmølfsnummer i et helt år. Ha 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 ha